Inger Johannes Exners ikoniske istandsættelse af sydfløjen på Koldinghus er et af museets absolute hovedattraktioner. Siden 1989 har det dristige, stilrene design begejstret gæster fra ind- og udland. Ofte er det materialevalget, der springer dem i øjnene. Glas, stål og træ, som i de store bærende søjler, der bærer tagkonstruktionen. Hvor der har været anvendt mursten, brugt moderne mursten og moderne murteknik, så man kan se, hvad der er det nye og hvad der er det gamle murværk, så murværket kan få lov til at fortælle sin historie. Alle murene her i sydfløjen rummer rigtig mange historier. Formålet har været at lade fortiden tale og nutiden leve. Og det gør den også. Sydfløjen har været rammen om mange flotte, store internationale udstillinger. Der er ofte eksklusive receptioner, og vi har tit ofte koncerter, der er en forrygende god akustik i rummet efter istandsættelsen. Og det er nogle af de ting, der gør, at det er en af vores hovedattraktioner, og vi glæder os til at vise den til jer igen, når vi åbner.